vi sætter mig selv for den her omgang lort igen. Hvad så der alle sammen, og velkommen til en ny 10 ud af 10 video. I dag der står jeg sammen med Mateus, eller Mathias, som han også bliver kaldt. I dag skal du simpelthen have et dødskursus. Ja. Ej, jeg har ikke noget at sige, altså. Ved du, hvad døds er overhovedet? Sådan? Ja, men det er det der, hvor man bare springer ned, og så lander man på ansigtet og maven og dør, altså. Det er det, jeg har forestillet mig. Inden vi skal ind og lave døds, så tænker jeg også, at vi skal lige have ham op i højderne, for jeg hører lidt om, han er højdeskræk. Helt vildt. Så tænker vi starte med et benspring, der starter på 1 meter, og så rykker vi hele vejen op på 10 meter. Og hvis du klarer det, så føler så er du klar til at gå videre til døds. Og så hurtigt? Okay, fint nok. Jamen, jeg er klar på den værste, ikke? Men altså, trommestikkerne hernede, de er lidt stive i det, så nu må vi lige se, hvad vi kan udrette mirakler i dag. Vi går efter 10 meter ved dem da. Jamen, lad os komme ind og klæde om. Så er vi omklædte og kommet ind i Greve svømmehal. Hvordan har nævnerne det? Du kan selv se det på mine fingre. Altså, det er no joke. Jeg er bange for højder. Koldt vand og højder, det er de to ting, jeg hader mest, så det er fantastisk. Ja, ja. Så skal jeg dig på 1 meter, det burde ikke være det. Nej, det tror jeg godt, jeg kan. Så er vi nået til 1 meter. Ej, den kan jeg sagtens tage. Det bliver ikke noget problem. Lad os se. Kan vi lige lave en salto der? 10 ud af 10. Så det kunne jeg jo godt finde ud af. Ja, du landede perfekt på det hele. Fuldstændig lige på benene. Er du klar til 3'eren så? Det er 3'eren, det kan jeg også godt tage. Ej, allerede nu der kan jeg mærke det røde. Ej, der er langt ned allerede, mand. Ej, jeg lander lige på nosserne. Jeg skal i hvert fald huske at strække vingene. Bare spænd op, når du rammer vandet. Jeg håber, du spænder lidt mere op den gang, vil jeg sige. Jeg skal ikke lande på nosserne. Nej, nu begynder det. Fuck, man. Du ser alligevel, der er langt ned, hvis jeg skal være helt ærlig. Kan vi ud og kigge på kanten lige hurtigt? Hold kæft, der er langt ned. Det kan jeg ikke. Skal du lige trække vejret, eller hvad? Jeg føler mig som en. Men det er du også, hvis du ikke gør det. Så står der også nogen, der klapper dernede. Fuck. Sådan, mand! Jeg landede lige på det. Gør ikke ondt den her gang. Jeg landede ikke på noget sådan. Sådan, så er vi klar til 7,5. Det her, det er Mathias' højeste hop. Nogensinde. Skal jeg op en gang mere? Ja. Okay. Ej, nej. Og du hopper simpelthen fra 19 meter og... 27. Ej. Det er noget lidt andet, det her, hva'? Ej, jeg kan ikke lide, der står en bagved mig heller. Ej, nu begynder den da. Kæld som manden, der laver alting, og er bange for højder. Kæmpe nosser, men ikke heroppe. Her der er det mindste fucking teboller nosser, jeg har. Men skal jeg hoppe nu, eller hvad? Jamen, det tænker jeg. Ej, det kan jeg ikke. Du må ikke tænke bare fuldstændig. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg kan. Er det mig, eller ja, hvad? Det er dig, vi venter på. Det er dig. Kom så, afsted. Ja, tak. Sådan, mand! 7,5 meter done. Jeg er stolt af ham. Ja, så fuck. Ja, du er bare ude med armene sådan her. Og vand bare på siden på dejlig øm i kroppen. Nu skal jeg i hvert fald have en snus. Det er jo helt op ved taget. Jeg rammer jo taget, når jeg stiller mig op på trappen. Jo. Vi er næsten ved 10'erne nu. Og jeg tror, næverne, de rammer. Velkommen på toppen. Den er meget hård. Jeg kan jo se det hele oppe fra. Nå, men til jer alle sammen, så kan I lige se. Det er 10 meteren. Og her ser jeg en Mateus, der er nøjere på. Jeg prøver at slappe helt af lige nu. Men det er som om min krop den er helt varm. Den er helt... Nu skal der ske noget meget grimt. Jeg er den største pussy til det her, mand. Det er helt slemt det her. Jeg er så fucking højdeskræk. Du kan ikke sige, du er højdeskræk, hvis du gør det her. Ej, mit hjerte, mand. Jeg mener det helt seriøst. Første gang man er på 10'eren, så er det en nøjeren oplevelse. Der er altså langt ned, og hvis man lander forkert her, så kan det godt gøre rigtig nas. Det skal jeg måske ikke stå og sige højt lige nu. Der var bare langt ned. Der bliver bundet badebukser. Jeg tror, det er et tegn på, at jeg er ved at gøre sig klar, måske. Jeg tror, det er fordi, jeg stresspiller ved et eller andet. Jeg er godt nok bange. Jeg er sådan helt oprigtig bange. Det er jeg fandme glad for. Hvad? Vi har lige set to 11-årige knægte hoppe på 10'eren. Ja. Så det sætter måske lidt pres. Men det er også det, jeg kan slet ikke klare, når folk gør noget, jeg ikke kan. Så jeg bliver nødt til at gøre det. Så fucking show him. Ja. Yes. Så er vi klar. Så. Vi er klar. Jeg tror folk derude, de tror, at jeg gør det her sådan for... Ej, så er man bange. Jeg er oprigtig fucking bange for det her. Fuck. Må jeg springe fra 7'eren i stedet? Hvor langt var det? Der var alligevel også... Du har det. Du så nu. Kom så, kør. Fuldstændig. 3, 2. Fuck. Er det nu? Tredje jeg havde ham. Fuck det her lort. Altså shit. Noget fucking lort. Jeg er lige ved. Jeg kan godt se. Jeg holder kæft. Hvad sker der, mand? Kom, du skal stå stille. Jeg holder min kæft. Ja tak. Hvad er det, jeg er bange for? Kom så. Ej, det er også fedt, hvis jeg bare hopper i. Ja, det jeg troede. Tænk på den fadel, jeg giver bagefter. Og den er også god. Det er motivationen. Det er faktisk en god motivation, det der. Ja. Nej. Så du var tæt på det, var? Det er så tæt på, mand. Så fuck det.
Jeg har fucking gjort det, hvor er det vildt. Jeg er stolt. Jeg er glad ind i mit 10 ud af 10 hjert. Sådan. Jeg skal jo også lige ned en gang, så nu skal jeg lige flexe lidt på ham. Tillykke. Men tak for det. Fuck, det var nøjeren at stå der. Lige der, det jeg hopper, ikke? Det er helt slukket. Men jeg fucking gjorde det. Du fucking gjorde det. Det var dit rekord. Totalt, jeg kommer aldrig til at slå den igen heller. Så er der styr på alle de høje hop. Så er der tid til dødes. Ja, ja. Hva? Nå ja. Det var det, vi kommer for. Har du glemt det, eller hvad? Så er vi nået til det sjove. Vi skal nemlig i gang med dødsing. Og det er for hans skyld, at vi øver det her. Når vi først kommer højt op, så er det altså ikke sjovt, hvis man ikke kan teknikken. Det er jo basically bare at hoppe ud og lande på maven, og så lukke sammen i en bombe til sidst, så det ikke gør ondt. Ja, det er klart, man. Tak for det. Det gik ikke så godt. Jo, det var helt fint. Prøv at se, om du kan tippe lidt mere med hovedet fremad. Fokusere på landing og bruge armene også. Ud i stræk, og så ned helt ned med armene. Ja! Hvis man kan det der, så er man klar til at dødes. Vi rykker på 1 meter nu. Nu er det sjovt, fordi nu er der vippe på. Og her ser vi det første dødes for 1 meter. Jeg tror ikke, han var klar på, hvor meget vippen bøjede, så han røg fremad i stedet for i sådan en mærkelig pose. Nu spænder jeg lige vippen for ham, så er vi klar igen. Vi prøver igen. Det er 10 ud 10 der over 11 ud 10 her. Sådan, mand! Hovedspring med bombe til sidst. Jeg tænker, vi prøver at gøre dem stående for nu af. Og så bare knytnæver. Du skal bare tæsk vandet. Ja, tak! Smukt! Så er det på 3 meter. Jeg viser lige hurtigt, hvordan et dødstillet for træeren. Og så er det din tur. Ja, ja. Det var sgu sejt nok, det der. Det fede ved træerne, det er, så kan du virkelig mærke, om du går noget forkert. Ja, fordi det kommer jeg til at kunne mærke på kroppen. Han har den, jeg er sikker. Hvad var det der? Det blev lidt til et benspring med sådan en halv dødstwist til sidst. Ja. 11 ud af 10! Jeg ved ikke, hvad der sker på det kampo. Jeg sad lige bag. Fuck det hele, mand. Ja, fuck det hele, mand. Ja, sådan, mand. Så lad os gå op på 5, nu kan jeg ikke. Ja, det er fandme indstilling, ja. Vi rykker på 5 meter nu. Step 2 i dødsing. Det er det, vi kalder for tower power. Et dødstiv ikke stående, det kræver fuld tilløb. Det var pisse let, det der. Det er næste step, men du kan også bare, hvis du vil, gå ud på kanten og lave det, som vi lige er ude på træningen. Nej, det så sejt ud, det der. Jeg er måske også lidt overmodig, det her. Lover dig, hvis du gør det her, så giver jeg en kæmpe fad. Ja, ja. Og jeg giver også en til dig, Carl. Yeah. Hvis han gør det. Ellers skal I give mig fad. Nej. Det var så nu, at det var okay. Det er så dig, jeg skal hoppe nu. Øj, det kommer til at ende så galt, at jeg smadrer mig selv. Fuck det hele, mand. Der skal bare masser af fart på, og så er det bare ud og ind. Og noget af den stil. Ja. Jeg bliver nødt til at gøre det på kanten. Jeg tør ikke bare løbe, altså. Det er helt fuck. Så er det det, vi alle sammen har ventet på. Ken Mateos dødse 5 meter. Fuck! Jeg er nervøs, mand. Det er altså træls, det her. Det er fucking træls. Det er fucking træls, det her. Ej, det er helt slemt. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Ja, vi prøver. Jeg ryster igen nu. Vi holder en pause. Hvad? Hvad sker? Efter en lille bitte pause og en stor pep talk, så er vi tilbage igen. Og det er nu, det skal ske. Er du klar? Nej, det skal bare overstås. Prøv at nu er jeg blevet lundfærdig. Nu gør jeg det også. Nej, hvor er det tæt på. Så du det? Det var så tæt på. Kom nu for fanden. Der er en fadøl fucking lige her. Der er fadøl lige der. Kom så bare, mand. Kom så. Skal jeg have den fucking fadøl? Okay, ja. Så er det nu. Okay, klar? Ja. Okay, godt. Så er det nu. Så er det nu. Så er det fucking nu. Ja. Det er lige nu. Det er nu. Vi er alle klar. Vi kører den. Vi kører den. Ej, det var så tæt på, det. Millimeter, mand. Jeg begynder at skulle tvivle. 7 10, 11 10, Mateus, fuldstændt, fuck det hele, mand. Fedeste kollab, 500.000 visninger, vi gør det. Kom så. Ja! Ja!
Nej, men det går ikke rundt. Jeg bliver nødt til at prøve en gang til. Så skynd, vi skynder os op. Lidt for meget benspring, men han fucking gjorde det, så nu er den der. Det kan godt være, at den ikke er der, men han har fucking nosserne til at prøve. Det er fucking sejt. Kom lige med den der. Jeg skal lige vise Mathias, hvordan et rigtigt død ser ud fra 10 meter. 10.000 likes, så laver vi en part 2. Hvis den her video får 10.000 likes, så skal jeg sgu nok springe ud fra 10 meter ved den. Mener du det? Ja, ja, og lave okay. Dødsøvet. Ja, helt sikkert. Fucking like video, mand. Jeg kan ikke være en del af det her. Hopper du også? Nej, for pokker. Er du sikker? Bare på benene? Nej. Så fik vi prøvet dødsingen. Du fik lavet et halvt døds for femmeren, jeg vil sige det. Armene var der, hovedet kiggede bare direkte ned, og benene de var der også bare, ikke? Du har fortjent en stor fadøl nu i hvert fald. Og det er også det, jeg kom for. Tusind tak, fordi du var med og prøve det her. Selvfølgelig, mand. Det var en fornøjelse. Jeg synes, det var sjovt. 10.000 likes, så gør vi det sgu igen. Så er det 10. Og så er det bare lige, så bunder jeg lige 12 øl inden, og så bare op på 10'erne, og så bare ned. Tak fordi I så med. Vi ses i næste.